Og så har jeg mødt nogle vaskeægte fans af City Boys, og hvad forventer I af koncerten i aften? At det bliver super fedt og noget sygt lysshow og yes. Det bliver bare fucking fedt, mand. Klasse. Det er mega pæt. Lysshow. Granola. Ja, granola. Det bliver fest. Er det jeres første koncert med City Boys? Nej. Slet ikke. Overhovedet ikke. Hvad nummer i rækken er det, Mund? 8, 9 stykker. 8, 9 eller sådan. Jeg hørte ikke, hvad du spurgte om. Hvad nummer koncert? Nå, 7. Ud af alle deres sange, hvilken sang kan I bedst lide? Ej, det ved jeg ikke. Dum som mig. Eller Purple Light. Ja. Jeg siger til, at I er gået over fra engelsk til dansk sang. Det er mega fedt. Altså, det er så eget. Ja, det sådan, så kan de også få deres egne ord og sådan noget med ind i det. Også sådan, mindre kan måske mere forstå det. Sådan. Ja, de mindre kan også bedre forstå det. De har mindre fans og sådan noget. Og hvor længe har I så stået i kø her i dag? 13 timer. Yes. Vi stod op 2:30 for at komme. Ja, jeg kom for en time siden. Jeg står op klokken 5 for at komme her, så vi er sådan.